Det her, det er en video, der skal forklare om Explain Everything. Inde i App Store har jeg fundet to udgaver af Explain Everything. Og det er sådan blå her, vi arbejder med. Den anden her skulle være en eller anden kollaborativ ting, og det har jeg ikke prøvet. Det lyder spændende, men det er den her, jeg kender, og det er den, jeg umiddelbart anbefaler. Når man åbner den, så ser man ikke det her. Man ser en helt tom skærm. Og så hvis man skal lave en ny Explain Everything præsentation, kan man vel kalde det, så trykker man på plusset heroppe. Hvis man ellers kan finde ud af det. Sådan. Og så får man lov til at vælge en eller anden form for skabelon eller farver, og det kan man altid gøre om. Jeg kan godt lide den sorte her. Og så får vi så et tomt lærred her. Det jeg vil gøre nu, det er simpelthen i en rækkefølge gennemgå de værktøjer, der er her, relativt hurtigt. Ned til at forklare, hvordan man laver nye sider her, hvordan man optager, og hvordan man gemmer og kommer tilbage igen og navigerer i programmet i det hele taget. Så vi tager det fra en ende af her. Hvis jeg lige venter lidt med den der øverste her, fordi den er kun interessant, når man har objekter, der kan man nemlig flytte på dem. Så tager vi den her annotationsværktøjet. Det er sådan set en pen. I kan se, at hver gang, at der er sådan en pil herude i siden, så kan man få lov til at lave et eller andet med det her værktøj. Altså i det her tilfælde for eksempel at skrive med større skrift her. Så læg mærke til, at der er sådan en lille dut her, så man kan få lov til at gøre ting og sager. Jeg vælger lige en lille igen her. Der er også noget, der hedder autogrupper. Det vil man nok som udgangspunkt ikke have. Så det var altså et annotationsværktøj her. Så er der den her. Det er et overstregningsværktøj. I kan se, det er gennemsigtigt. Ja, det kan man ikke se, men det er det altså. Jo, lidt kan man se det. Nej, der er faktisk ikke nogen muligheder i det her. Så er der former her. Der vil man gerne vide, at hvis man klikker på den, så kan man få flere typer former her med skygger og rammer og autogruppering igen her. Så er der tekstværktøjet. Der kan man simpelthen skrive med tastaturet. Og lægge mærke til, at hvis man markerer noget tekst, eller hvis man bare har cursoren stående her, vælg. Læg mærke til, at jeg holder på den noget tid, så får jeg flere menumuligheder. Når jeg så har markeret det hele her, så kan jeg ændre for eksempel skriftstørrelsen og hvordan det er navigeret hernede ovenover tastaturet. Så hvis jeg for eksempel vil have skriften større, så trykker jeg gentagne gange på den her. Altså på den, hvor at æd er stort, og jeg kan også gøre det mindre ved at trykke på den, hvor æd er lille. Sådan. Så der er lidt forskellige redigeringsmuligheder her. Jeg lukker tastaturet igen på den dernede. Og så kan vi se, så har jeg fået nogle elementer her, og så er det, at det her håndværktøj her bliver interessant. For så kan jeg nemlig navigere det rundt, og jeg kan også pinche det og dreje det, som I kan se med mine fingre her. Og det kan man både gøre, når man laver sin præsentation, men altså også når man optager det og laver en video af det. Vi går videre i værktøjerne her. Plus, der kan jeg hive elementer ind. Enten noget, jeg har allerede på min fotorulle i kameraet. Det skal jeg nok vise jer på et tidspunkt. Eller videoer osv. En webbrowser kan man også hive ind, og det skal jeg nok også vise jer, hvordan man gør. Så er der det her, der er et kryds. Det betyder sådan set, at jeg kan vælge et element, og så kan jeg få lov til at slette det. Så det er altså at slette elementer. Jeg kan prøve at gøre det her. Og slet, og kryds, og slet, og kryds, og slet. Og så er de elementer blevet slettet. Så er der den her, det er sådan et pointerværktøj, det bruger man når man præsenterer til, hvis man kan se, så er der sådan en rød prik inde under min finger. Og det gør, at man i præsentationen kan se, hvor man peger hen. Det har man jo ellers ikke nogen muligheder for at se. Og som I kan se, så er der forskellige pointer. Hvis jeg for eksempel vælger den der, så er det lidt mere tydeligt, hvor jeg peger. Ja, det er det så ikke. Men I forstår pointen. Så er der den her, den lader dig gøre mange forskellige ting. Nu trykker jeg på den her, og så åbner der en hel masse over. Det kan hurtigt blive lidt komplekst, men altså for eksempel kan jeg duplikere den her ved at trykke på den, og så tryk duplikere, så får jeg en ny kopi af den her, som jeg så kan rode rundt med. Og man kan alle mulige andre ting, altså man kan kalde det en slags objekthåndteringsknap. Den sidste her, den er fortryd. Så der kan jeg altså fortryde, der fortryder jeg flytningen, nu fortryder jeg duplikeringen. Så er der zoom ind og ud. Den zoomer simpelthen i lærredet, og der skulle vist ikke være nogen grænser for, hvor meget man kan zoome ind og ud. Så hvis man fx har flere objekter,
krusedulle der, og en bolle der. Så det er altså hele lærredet, der bliver zoomet ind og ud på det, som I kan se. Og jeg kan ikke rotere, jeg kan kun zoome ind og ud. Så der er nogen, der gør det, at de simpelthen har ting stående sådan der. Og så, når de så skal vise noget andet, så zoomer de simpelthen ind til det. Sådan der. Det kan man gøre i præsentationen. På den måde kan man skjule ting, eller man kan zoome ud og vise nogle nye ting. Det kan være lidt fancy og egentlig også sådan rent formidlingsmæssigt meget smart. Den der, den forkorter simpelthen bare, hvad man kan se på sin menu. Så det var en gennemgang af værktøjerne her. Så har vi lidt farver hernede, hvis jeg vil have, at den her, den der skal være en anden farve. Så kan jeg vælge det der. Man kan knap nok se det, men den er altså lyserød. Og den der er lyseblå. Godt, så det var værktøjerne og farver. Så har vi hernede, der har vi jo en mulighed for at lave flere slides sider. Så der trykker man simpelthen bare på plusset her. Der ramte jeg på siden af. På plusset. Og nu er jeg altså på slide 2 af 2. Og jeg kan så gå tilbage til den oprindelige slide der. Eller jeg kan gå frem til slide 2. Så her kan jeg altså smide en form ind her, endnu en cirkel, hvis jeg vil det. Eller jeg kan tage et billede fra min kamerarulle. Så tager vi herop fra billeder, det er, altså iPadens billeder. Så har vi det skæve tårn i Pisa, som jeg hentede ind fra hjemmeside før. Her får jeg mulighed for at redigere det, det behøver jeg ikke, man kan rotere det eller beskære det. Men jeg trykker bare færdig herop. Og nu er det så røget ind på side 2 i min præsentation, og som I kan se, så kan jeg også her rotere det eller skalere det med to fingre. Godt, så nu har jeg altså lavet en side 3, og så kan jeg også lave endnu en side, hvis jeg for eksempel vil have en webbrowser ind her. Der, webbrowser. Og der kan jeg for eksempel skrive google.com. Så kan jeg skrive video, så finder jeg en eller anden video. Det er bare lige for at vise, hvordan man håndterer videoer her. Så nu finder jeg en eller anden Taylor Swift video, og den har jeg så liggende herinde. Læg mærke til, at der er en blå kant rundt om den nu. Det betyder, at jeg, når jeg rører ved den, så rører jeg ved elementerne inde i browseren. Hvis jeg ligesom vil håndtere browseren som et objekt, så skal jeg trykke udenfor, så forsvinder den blå kant her, og jeg kan rotere og dreje og skalere. Hvis jeg så vil ind i den igen, så skal jeg lige dobbeltklikke på den og trykke på videoen, så afspiller den. Så kan jeg så pause den igen, som man kender formelt. Hvis jeg kan finde ud af rammen. Sådan. Så nu har jeg lavet tre slides her. Den første slide er noget værre rod med nogle annotationer og lidt skrift. Den næste slide er en bolle og et billede, som jeg har hentet ind fra kamerarullen. Og den sidste er simpelthen en webbrowser, der er derinde. Så nu vil jeg gå tilbage, hvor at jeg har lavet noget, der rent faktisk giver mening med de her elementer, som jeg har vist jer nu. Så jeg gemmer den her. Det er på den der, hvor der er en pil ned. Det betyder gem. Og så det her, det er bare en test, så jeg skriver test. Og trykker på gem. Nu er den så gemt, og det betyder, at jeg kan gå ud af det, uden at miste data. Jeg hopper så ind i et undervisningsforløb, jeg har lavet, der hedder Frit Fald. Som I kan se, så består det af tre sider. Der er en side 1 her, og jeg trykker hernede for at komme til næste side. Side 2 er en YouTube-video med en, der forklarer lidt om Frit Fald. Og side 3, det er nogle pointer for den her video, altså antagelser fra almindelige mennesker om, at jeg kan se, der er en fejl i en grammatisk fejl her, men altså en antagelse om, at ting falder med en konstant fart, altså at der ikke er en acceleration i, og at tyngdekraften påvirker alle ting ens, som jeg så kan tage lidt udgangspunkt i. Læg mærke til, at her for eksempel, der har jeg, hvis jeg lige trykker på zoom her, der har jeg lavet lidt eksempler, som kan hjælpe mig med at illustrere, at det her over er forkert, og at det her
og forklare, hvordan det her hænger sammen med, at tyngdekraften ikke påvirker alting ens, men at de alligevel falder lige hurtigt. Så nu prøver jeg simpelthen at gennemgå den her, og lave en video af det, og det kan I så se som forlængelse af den her.